Jeg synes bare, at man hører om så mange nu om dagen, der sådan brænder sammen med stress og du ved, angst og det ene og det andet. Det, det er sådan en ond cirkel, der bare ligesom det ene tager over med det andet, fordi der bliver lagt så store forventninger på os. Øh, og fordi man har store forventninger til sig selv, tror jeg, mere end noget andet egentlig i virkeligheden. Du har en masse succes, men med alt den succes kommer også en masse forventninger og en masse forpligtelser. Ja. Er det noget, du øh, har lært at navigere i, eller hvordan? En af mine store problemer igennem livet, tror jeg egentlig tit, har været, at jeg sådan meget gerne vil please alle og sige ja, til, for det er sådan, ja, okay, vi gør det, vi gør det bare, vi gør det bare, du ved. Og bare sådan, fremad, vi skal bare vildt højere, ah, du ved. Så, så det var virkelig bare sådan, ah, shit, hvordan balancerer jeg det, altså? Var der sådan en speciel episode eller et eller andet, hvor det gik op for dig, hvor du var sådan, okay, nu bliver jeg nødt til lige at, at trække stikket? der jeg skulle skyde musikvideo til kamikaze. Der var sådan nogle forskellige ting, jeg skulle, og jeg havde det bare, altså jeg havde det bare dårligt. Altså jeg var sådan sygagtig. Der vågnede jeg sådan op tit om natten, sådan bare med myldertanker. Min bedste veninde Mie, hun var med mig dernede. Og hun var sådan, Karen, du bliver nødt til at passe på dig selv. Du, du, må sige til dit team, at du ikke kan noget det næste stykke tid. Du bliver nødt til at slappe af. For det var ligesom, at jeg kunne ikke se det. Jeg var bare sådan, det var bare sådan, at vi ruller, mand! Du det, det var fint nok. <laughs> du ved. Men hun var bare sådan, og jeg kunne bare se på hende, også fordi jeg har kendt mig siden jeg var tre år gammel. Og jeg kunne bare se på hende, og hun var, sådan, hun var bare sådan, det er ikke sjovt, Karen. Jeg mener det. Du fucking skal tage en pause nu. Og der tror jeg, det var nok det omkring så, at det, det gik op for mig, at det skulle jeg gøre. Og så tror jeg, så var det også der, at jeg aflyste, jeg aflyste ligesom måneden frem. Nogle gange er det virkelig godt at sende det ned, men at ramme bunden. Sådan at man bare ved, at okay, det her det er for meget, nu må jeg lige tage det alvorligt. Og det er der sådan en frihed i, der er sådan en frihed i at bekende sine svagheder.